Nå, skat. Klokken den er 2:07, og vi har den 25. oktober i dag. Onsdag den 25. oktober. Hvad betyder det? Hvorfor er du allerede hjemme i dag, skat? Det er fordi, fuglen er skræk. Har det været lidt trælst? Ja, i hvert fald var hårdt. Så hvad er planen for resten af dagen i dag? Det er afslapning, og måske lige få sovet lidt. Lige for at, hvad kan man sige, lade batteriet op igen. Fordi jeg føler aldrig med, at jeg har lavet bare arbejde. Hvis det ikke har været praktiksted, så er det godt i barn. Og hvis det ikke har været barn, så er det godt møder. Og hvis det ikke har været møder, så er det været alt muligt andet på de der iværksætterkurser der. Eller i hvert fald iværksætteriet i sig på grund. Ja, så, men hvad er det så? Så har jeg snakket med lidt store bogstaver og sagt, at du skal skære lidt ned på nogle ting. Ikke? Så nu er der tid til faktisk at lave det, som, hvad kan man sige, alt mere chill. Ja, yeah, men også for de, at du ikke har så lang tid tilbage på dine studier, ikke? Mangler næste sommer her, så skulle jeg gerne være pædagog. Jeg er altid i gang i mange ting. Men det er meget tegn på, at pas du på jer selv, for fanden. I går, der var et oplæg omkring brug dig selv som ressource, og det giver faktisk god mening. Du kan brænde dit lys i begge ender, men lige pludselig så bliver det lidt for meget, og så kan man sgu da også føle stressen. Jeg er så typen, der ikke kan mærke stress på samme måde som andre. Jeg bliver bare nødt til at kigge på de tegn, der så er. Så jeg googlede efter, hvordan kan det være, at jeg altid er træt, når det er, at jeg sover fint. Og min body training, eller min life training her på mit ur, den siger også, at jeg får den søvn, jeg skal bruge. Og jeg kommer 2 timer i dyb søvn, 2 timer jeg er i REM-søvn, som egentlig er det, jeg skal bruge. Og jeg får mine vitaminer, mineraler, min væskebalance, den er i top. Men det er det der med, når man føler, at man laver rigtig meget. Det skal man passe på med. Ja. Så jeg skruer lidt ned på tingene. Så hvad er dit råd til folk? Ja, mærk efter. Lad være med at være sådan en idiot som mig. Og prioritere, ikke også? Finde ud af, hvad der er vigtigt for en, og så sætte det op i delmål måske. Hvad man gerne vil nå først. Og jeg tænker måske... Ja, og til det. Det handler ikke om, hvor hurtigt man gør det. Lige præcis. Det handler om, at du har dig selv med. Du skal altid gøre det, som det giver mening. Så lige nu, der føler jeg bare lige... Det jeg er i stand til lige nu, det er måske lige at lave en lille hyggeblog. Fordi at trods alt, når jeg sidder og redigerer, så kan jeg lige få tanker om at flyve op og køre. Og så skal jeg også lige skrive min opgave. Det er nemlig rigtigt, fordi du har en eksamen lige om lidt, ikke? Jo, jeg skal aflevere den 13. og op den 22. november. Og jeg har så mange planer for, hvad der skal ske, altså ifølge kanalerne her. Så 3 ting, du skal fokusere på. Din uddannelse og har fået gjort din eksamen færdig nu her. Afsluttet din praktik. Få lavet den julekalender, du gerne vil lave. Og din træning. Og så selvfølgelig bare noget hyggestream, som du plejer, ikke? Jo, så det er et helt andet gear, vi kommer til at se på her. Ja, fordi så kommer julen jo også, hvor vi skal hygge og... Ja. Nå, vi blev lige kortet af her, fordi den kan åbenbart kun optage 5 minutter ad gangen, fordi det er 4K. Men vi skulle egentlig også til at afrunde. Det lød rigtig, rigtig tæt, hvis det der skal have brugt, hvor du bruger den information fra. Hallo? Jeg er skide klog herovre. Selvom jeg bare er kameramand, så ved jeg mange gode ting. Nej, men vi skulle egentlig også til at runde af. Så de 3 ting, du kører på lige nu, det var uddannelsen. Kaffe. Platin og juice. Ja, det er godt, du. Men nej, lige nu er det bare hygge, ikke også? Uh-huh. Og så ser vi, hvad dagen bringer i morgen, ikke? Jo. Men vi er slet ikke færdige her. Vi skal til at se en film. Hvad var det, den hed? Jeg skal drikke den her. Hvad hed filmen, Gert? Den hed En kender Susan. Nej. Hej. Hvad skal vi nu? Jeg spørger dig, hvad vi skal. Skal noget handle? Nå, hvad gør vi så med den der? Den der?
Den bliver nødt til at blive hjemme. Den kan ikke komme med. Er det fordi, den ikke er stor nok eller sådan noget? Ja. Desværre, du er lidt for lille. Sige det her lille næse her, det er lidt for lille. Hold kæft, det ser smart ud det der, Christinas. Det er en buksedragt. Det er godt nok tabt så meget. Hvad kalder du den mundering? Obelix. Den zoomer lige pludselig ekstra ind der. Jeg ved ikke, hvordan det er med farvekorrektionen. Den burde dæves om. Den signalerer i hvert fald, at jeg har et øje. Det siger den i hvert fald meget, og den tager piges ansigt med. Hvad var det, vi skulle hente? Vi skal hente noget drink. Sådan. Noget pålæg. Uh-huh. Og så tænker jeg, at børnene skal have en lille slikkepinde, fordi de kommer over på besøg i morgen. Nå, er det rigtigt. Og så er vi lidt tør for kømmel, tror jeg. Også egentlig. Og ost til lasagne. Nå, er det rigtigt. Det er godt. Vi ses den her. Det er jo kun, når man er ude af koge, men hvor kan få noget. Var det frøpapir? Spaghetti. Det var den, jeg købte tidligere her i dag. Så blev det sgu også egentlig aften. Og så fik I også lige en lille intro på, hvordan det er at håndtere stress i stressede situationer. Ej, det der med at have mange bolde i luften, det kan kraftedeme godt være lidt hektisk nogle gange. Så jeg skal også lære at slappe lidt mere af. Men jeg tror egentlig, det er, fordi vi ligger helt op i eksamensperioden, så det er egentlig med den på, ikke? Men jeg skal se her. Det næste legetøj, jeg skal have fat i, det bliver nok sådan en Xbox her. Den bliver ikke helt fokuseret. Skal man ikke tilbage? Nej. En Xbox Series S. Fordi at, jeg behøver ikke de syge graphics med X'eren der, det har jeg fundet ud af. Den kan også, det er en 1440p, så 2K-agtig. Men jeg vil slutte den her kort vlog af for nu, og vil bare lige sige, at jeg håber simpelthen at komme til at lave flere vlogs i fremtiden nu, hvor jeg skruer lidt ned for, hvad kan man sige, hastigheden. Jeg skal satme også lige passe på og mærke efter selv. Så tusind tak, fordi I gav med. Husk at like and subscribe, because we are gonna make some more vlogs. og så håber jeg i fremtiden at finde et center, jeg kan træne i, hvor jeg også kan filme noget. Fordi i det nuværende center, jeg er i nu, der vil de have, jeg tror det var 1800 eksklusiv moms. Bare for at jeg kunne filme inden for et vist tidsrum. Jeg ikke kommer at have dem. Nå, vi ses. Alle sammen.